sommer trods i drømmen, mens det kogler af kraft i mit mod. Formand, det er jo Inge. Vi har alt for mange kollegaer, der ikke kan holde til det i det daglige. Det er et hårdt arbejdspres. Vi taler om fuldtid til alle. Det er også rigtig godt. Det er rigtig godt at tale om fuldtid, synes jeg. Når blot vi tænker og husker, at det, vi skal holde os for øje, det er, at den mere tid, vi får, det skal ikke betyde en tempoopskruning. Tak for ordet. Jeg har lyst til at sige, at jeg har jo været en del af det der organiseringsprojekt, og det har været super fedt. Så ja, vi skal simpelthen stå sammen med de kroner og ører næste gang. Og kan vi ikke få dem, så må vi skulle sidde på vores mål, indtil vi får dem. Det er det, der fylder allermest. Det er arbejdstidsplaner. Og jeg tænker lidt, at hvis vi begynder at gøre en lidt større indsats med det i hverdagen, så kunne det godt batte noget. Men for mig og det, jeg hører fra de kolleger, jeg repræsenterer, så er det helt klart arbejdstidsregelsættet. Fordi at arbejdsgiver, ja, både træder over og træder for langt. Vi skal også passe på den der med, at vi ligger ud til tillidsfolkene og siger, nå, men I skal ud og forklare det, og I skal ud og gøre det godt. Og jeg er lige med på, men det er også bare nogle rammer, der bliver stillet af hovedbestyrelsen, som er fuldstændig umulige for os at ud og forklare. Altså, når vi står ved siden af en sygeplejerske, så er meningen, at vi skal have vores løn i procenter i stedet for et kroner og øre. Den er i hvert fald til at forstå. Allerførst, så er jeg simpelthen nødt til at sige, kære, kære Inge. Ja. Du har nu stået i spidsen for din sidste generalforsamling i Forum Aarhus. Tak for din energi og dit enorme engagement. Tak, tillidsmand.